Hej, velkommen. Jeg hedder Christian Schmidt fra Dorberg, og i den her serie videoer om vores værktøj vKernel VOps til Virtualization Management er kommet til et afsnit om Performance Analyzer. Performance Analyzer er et selvstændigt modul inde i VOps produktet, og med Performance Analyzer er du i stand til at se, hvordan dit nuværende VM-miljø rent faktisk performer. Hvis du kigger nærmere på skærmen, så vil du kunne se, at når man klikker på Performance Analyzer, og så kan man bagefter vælge, hvilken del af VM og VM-strukturen, som man ønsker at kigge i detaljer på. Den første funktion, der fremkommer, er en root cause-analyse. I det her tilfælde har vi ikke nogen problemer, hvilket er en god ting, og det vil skyldes, at vi rent faktisk har kørt optimizer-funktionen igennem fra vKernel. Men har du problemer, så opdages root cause i de problemer, du har. Det vil sige, hvis du modtager det, producenten her kalder en alert storm, det vil sige en hel masse alerts, som har en grundlæggende årsag, så vil de grundlæggende årsager optræde i det her vindue, og du vil derfor have muligheden for at rette problemerne væsentligt hurtigere ellers. Du er også i stand til at kigge nærmere på informationer om nuværende flaskehalse. Nuværende flaskehalse i Performance Analyzer giver dig et indblik i, hvordan dit VMware-miljø performer, enten som overblik eller i en detalje omkring CPU, memory, storage, throughput og i det her tilfælde latency. Så hvis vi kigger lidt nærmere på CPU, så er vi altså i stand til her lynhurtigt at se, er der nogen CPU-problemer i miljøet i øjeblikket. Alle de her felter, som er grønne, indikerer, at der ikke er nogen problemer, hvorimod alle de felter, som har en anden farve, i det her tilfælde gul eller rød, indikerer, at der er et problem på den her maskine. Problemet er faldende, men dog et problem, som har trigget, at CPU ready opstår på den her server, og CPU ready er noget, man normalt skal undgå. Det skal normalt ligge under 5%. Hvis det ligger på 5% derover, så vil det påvirke maskinens performance. Hvis du peger på objektet og dobbeltklikker, så går vKernel ind i detaljer og giver dig en graf over CPU-ready-fænomenet, samtidig med, at den med det samme foreslår, hvad du skal gøre for at løse det problem. Så du behøver altså ikke at være super ekspert i VMware Settings. Her står i klart tekst, hvad du skal gøre for at løse det problem, der er med CPU-ready på den her VM. Præcis det samme kan vi så kigge på memory. Inden under memory vil du se en detalje om, hvilke maskiner, som har et memory-problem, altså memory-forbrugsproblem i øjeblikket, og om nogle af dem oplever ballooning memory. Så den her maskine skal der bestemt gøres noget ved. Samme gælder storage, throughput og latency, hvor du i detaljer kan gå ind og se, hvordan det nuværende performance er på systemet. Hvis du ønsker, kan du også klikke på den funktion, som hedder en resource graf. En resource graf gør det muligt for dig i detaljer at gå ind og mappe bestemte ting som en graf i miljøet. Så for eksempel kan du gå ind og se på det, der hedder memory swapped, og så for eksempel vælge hele clusteret, sådan der, og så har du så et swap memory over en bestemt periode. Den periode er en dag, men du kan selvfølgelig gå tilbage i tiden, og så sige, at jeg vil gerne have den for den sidste uge, og så laver den grafen her over den sidste uge. Nederst i bunden af skærmen, der står også information om de aktuelle værdier. Hvis du vil, så kan du så klikke på de enkelte hosts, og på den måde få swapped memory informationer ud for de enkelte hosts. Og i det her tilfælde er det meget tydeligt at se, at den host, som bidrager med de største problemer, det er den, der hedder C. Hvis du ønsker det, kan du så gå lidt længere ned i sektionen her, og så for eksempel klikke sådan noget som disk swap. Og disk swap kan du så vælge at få bygget op på hele dit clustermiljø, og derfor se alle dine hosts og se, hvordan de enkelte hosts bidrager til det eventuelle problem. Der er også noget som disk IOPS, som er en vigtig parameter for performance og throughput, og der kan du så vælge, i det her tilfælde har vi 4 hosts, du får mappet dem mod hinanden, men du kan så vælge at sige, at jeg gerne vil se f.eks. 2 af de enkelte hosts, og så får du dem op i detaljer. Så det er en måde interaktivt at gå ind og se på, hvordan performer dit miljø i det aktuelle tilstand. Der findes også i Performance Analyzer muligheden for at arbejde med alarmer, og alarmer kan du enten selv gruppere eller sætte op, og det gør man ved at sige New Alert, og så for eksempel sige, at hvis der er en eller anden performance parameter i dit VM-miljø,
For eksempel kunne det være sådan noget som memory swapped. Der kan du så sige, det vil jeg gerne have på host-niveau, eller for eksempel på virtual machine-niveau. Og hvis det stiger med mere end 10% over 24 timer, så vil du gerne have en advarsel. Du kan naturligvis lette det følge af en notification, således at du går ind og sender en e-mail, hvis det skulle ske. Nemt og enkelt at få alarmer over akutte problemer i dit VM-miljø. vCenter Alerts gør det muligt for dig under det, der hedder enten Current Alarm eller Alarm History, at trække alle alarmerne ud af dit vCenter direkte over i miljøet her, således at du har en nemt og enkelt god tilgængelig. Og sidst men ikke mindst, så var der Current Bottlenecks, hvor du jo går ind og ser på detaljer om, hvordan systemet performer i øjeblikket. Så med Performance Analyzer kan du få et totalt overblik eller et detaljeret blik ind i, hvordan dit VMware-miljø eller dit Hyper-V-miljø performer lige i øjeblikket. God fornøjelse med det.